Hej, velkommen til den her video, hvor vi vil forklare dig om Design Omega. Jeg hedder Morten. Jeg hedder Dagmar. Og jeg hedder Caroline. Og vi vil som sagt gerne vise nogle af de forskellige ting, vi går og laver, og de forskellige maskiner og projekter, vi laver. Det her, det er vores designlokale, også kaldet Makerspace. Vi plejer at være omkring 20 elever herinde. Lige nu er der lidt stille, fordi vi er ude og lave alle mulige projekter. Blandt andet en masse til Roskilde Festival. Herover har vi 3D-printer, som vi bruger til alt muligt forskelligt. Lige nu er vi i gang med at lave den her diskokugle ud af plexiglas, som vi er i gang med at prøve at få sat sammen. Og det fungerer ikke super godt, fordi de passer simpelthen ikke sammen. Så vi skal lige have skruet nogle ting fra, og så må vi se, om det fungerer. Vi har lavet den først ved at lave en mini-konstruktion af, hvordan vi ville have, den skulle se ud. Og så har vi fundet størrelsen på de forskellige femkanter. Og så har vi så skulle skære de her træstykker ud, og bagefter så lime dem sammen, og så få plexiglasset skåret ud i den rigtige størrelse. Og nu er vi så i gang med at sætte det hele sammen. Jeg valgte egentlig Design Omega-linjen, fordi jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg ellers ville have, og jeg kunne godt lide at være kreativ. Så jeg vidste egentlig ikke så meget om linjen, før jeg kom, men det var meget fint egentlig, fordi at lærerne er gode til at sætte ind i programmer, og hvad det ligesom handler om at have faget. Og så kan jeg super godt lide det der med, at man får nogle produkter, som man kan tage med hjem, en plakat eller noget fra læseskærmen, så noget man rent faktisk kan holde ved. Det er heller ikke kun at bruge maskiner. Man kan også nemt bruge bare hænderne til det, så jeg har lavet nogle linoleumstryk. Herover kan man se noget af vores afsluttende projekt, hvor vi har skulle arbejde lidt med papir. Hernede er sådan lidt mere et klasselokale, og så er der lidt rodet herinde i dag, fordi vi er i gang med alle mulige projekter, både noget med noget ler, og der er en herover, der har været ved at lave papir til sit afsluttende projekt. Udover alle de her lokaler har vi også et mørkekammer herinde ved siden af, hvor vi både har noget fotostudie, men vi kan også lave det til et mørkekammer, så vi selv kan fremkalde billeder, som vi tager. Det lykkedes. Vi er blevet færdige med diskokuglen, så nu er den fuldstændig klar til at komme med på Roskilde. Og det krævede lige lidt til sidst, fordi vi skulle have sat en side af og så sat den på igen. Så vi har været inde og kravle herinde i diskokuglen og så fået den skruet fast. Jamen, man skal tage på Design Omega, fordi man kan prøve alle mulige vilde idéer af, og der er ikke rigtig nogen grænser for, hvad du må lave hernede. Det er sådan lidt fantasien, der sætter grænserne. Jeg synes også, en god grund til at gå på Design Omega er, at man lærer nogle sindssygt fede programmer at kende, f.eks. Photoshop eller Illustrator, og med dem kan man nærmest gøre alt, og det er virkelig fedt. Ja, man lærer vildt meget, som man også skal bruge efterfølgende, og at faktisk så er det super svært at være kreativ i sit eget hjem. Så hvis man godt vil fremstille sit eget papir, så kræver det egentlig bare en blender og nogle papirrester. Eller hvis man godt vil sidde og lave en plakat, så er det bare en printer og et lille Photoshop, der skal tage i gang.